velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Just MC Prison. Yes, igen. Så vi sidder her, der er event i dag. Og der er 53 spillere inde, mand. Det er sygt nok. Sygt. 10 minutter til at starte. Vi venter bare på Mindbee.dk. Han kommer ind. Yes. Vi venter. Så vi har fået Mindbee med her til event, og der er, hvor lang tid er der tilbage? Der er 7 minutter. Oh my god, B. Vi skal have nogle keys. Vi ser hype. Der er 72 inden. Hold da kæft, mand. Shit. Det er mere end derinde på Globus. Ja, siger du ikke. Hvad fuck sker der, mand? No. Okay, enten så er det fordi, der er en YouTuber, der spiller herinde, eller også er det fordi, der er bare et event. Der er bare vent på at se, mand. Der bare spiller over det hele. Bare i spawn. Der er bare... Legspike. Jeg kan godt lide, der er 2 vagter og 2 admins. Ja. Kæft, der er bare mange inde, mand. Det er bare det eneste der. Ja. Der er folk ind overalt. Så vi venter igen, ja. Og 2 vi får limited. poletter. Limited edition key. Oh my god. Jeg tager dem først. Ja. Nej, men jeg åbner mig nu. Hvorfor? Fordi jeg skal også lige gemme nogle. Okay, man kan bare se folk, de er bare helt hype. Fik sådan en der også? Ja. Du skal bare åbne dem, Celine. Man kan slet ikke komme til at åbne dem. Der var folk rundt om den. Ja, jeg fik ingenting i min første. Jeg gider ikke åbne nu lige nu. 32 stykker iron. Fuck, hvad nederen. Det er da fint nok. Får Ja, man det er ting, fint eller nok. får man penge? Ting i de der plader der. Jeg kan ikke komme til den der limited. Jeg kan slet ikke se, Eller... hvad det er, fordi det er sådan... Kom nu. Signe, hvorfor kan du ikke finde ud af at lukke den dør? Der er 92 inde. Klokken er... Selina! Luk den dør! Gør så. Bilbro var det lille søster. Okay, klar. Sådan. Back. Ja, jeg kom til at åbne en. Event. Okay, jeg prøver lige at åbne sådan en her. Limited edition crate. Ching. Kom så. Kom så med det kit vagt. 16 brød vi. Nice. Hype. Plads i klokken. Okay, vi når tilbage. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu begynder det, vi. Der er vent nu. Hvorhen? Kan du se chatten? Der hvor der stod 3, 2, 1. Ja, men Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, der er vent noget sted. Jeg tror bare, det er sådan... får man bare det der ting der. Oh god. B, 2 players mere, der er 100 inden. Oh god. Okay, det skal vi lige screenshot af. Så er en screenshot. Og det er sådan noget, jeg kan ikke få teamspeaken til at virke. Jeg kan slet ikke få lov til at åbne en. Skal vi lige prøve, om vi kan åbne den her? Event igen, Taster. Okay, så skal vi lige nå at åbne den her. Om 3 sekunder. Han skal ups. Han kommer til at give os det igen. Var det meningen, han skulle det? Nej, han kommer til at gøre det igen ved et fejl. Flere ting. Kom så. Jeg fik lov til at åbne en til. 3 diamanter. En stak brød, B. En stak brød. Ja, det fik jeg sgu da også. Det fik vi alle sammen. Oh god. Prøv lige at se, hvor mange event keys du har. 1 player mere. Og der er 100 inde. Okay. Jeg gav mig de der limited. Det vi får mange penge til banden. Ja, vi kan godt holde vores band. Jeg tror ikke vi behøver at lukke banden. Vi skal nok kunne holde den kørende. Nej, jeg synes vi skal holde den kørende. Der er lige en, der har købt sig i B. Lol, han mister sgu da alle sine ting, fuck han er dum. Ja. Jeg kommer event igen om 10 sekunder. Okay, så gider jeg ikke åbne en. Hvem fik den? Fik hvad? Der blev droppet sådan en prisma. Nå, jeg tror det var en rank. Nå. Pis. Squawks, han skriver det er ham. Jeg tror ikke det er ham. Nå, vi vender lige tilbage, når der sker lidt mere. Okay. Der er 100 ind, jeg fik lige 8 event keys med. Okay, vi er halvt inde Holy i... shit, Taster. Prøv at se din inventory med de der plader der. Okay, jeg skal skynde mig at åbne nogen, ellers er det fyldt. Hold nu kæft, mand. Ej, dem der går glip af det her. 50 event keys.
Der er slet ikke plads til det her. Vi er nødt til at gå op i cellen på en eller anden tidspunkt, P. Jeg åbner bare mine plader nu. Det gør jeg også, for jeg har ikke snart ikke plads med dem. Skriv så også event for at komme til event. Du kan komme til event, B. Hvis du skriver skråstreg event, jeg tror det er et eller andet sted hen eller sådan noget nu. Der var en, der vandt jackpot i Limited Edition Crate. Ja, jeg så det godt lige. 20.000, B! I Limited Edition Crate. Ja. Vandt du lige 20.000? Ja, Så jeg har 33.000. B, vi får snart rank op. 50.000? Har du 50.000? Nej, jeg har 100.000? Er du sikker på, at det ikke er 10? Nej, jeg er sikker. Du skal ikke tælle kommet med. Har din lille søster seriøst 100.000? Det er så lad være at bruge flere. Min lille søster har 100.000. Hun skal seriøst lægge mange ind i banden. 50.000 skal hun lægge ind i banden, eller 40. Ja. Fuck, jeg får meget brød, B. Jeg har 2 stykker brød, nu er 2. Okay, de laver seriøst. Okay, B. Vi skal altså snart lige op i cellen. Jeg håber ikke, jeg vinder kitvagt. Der er nogen, der dropper de der Ja. de der plader. B, skal vi ikke gå op i cellen? Jeg er bange for at dø på vejen. Det er jeg sgu også, men jeg har næsten ikke plads til det her, jo. Okay. 2 sekunder, jeg løs bag. Jeg løber lige ind til min lille søster til, hvad hun har penge. Ja. Okay, vi holder lige en pause her og vender tilbage, når der sker noget mere. Okay, så vi vender tilbage, og der er 109 inde. Vi er 11 minutter inde i det, og jeg har fået lidt vagtgear. Yes. Så er den flere. Vi ser på til. Der er bare for mange, der ranker op hele tiden. Ja. Og det skal over 50. Jeg tror, de gør det sådan, så at de kan, når de er i B, at de får nogle nøgler der, så de også kan få nogle penge der. Nå, det var forkert key. Holy shit, det er stolt min kusine og sådan noget, det går fedt at det se. Klipper det her. Jeg vandt 3 diamanter. Jeg troede, det var 35 eller 32 diamanter. Kom så. Vi skal vinde noget godt. Kom så, kom så. 16 brød. Så lige noget alt det her op. Så altså, jeg har alle resten af de der limited edit. Så du har åbnet alle dine event keys? Nej, jeg lagde 40. Jeg har råd, så jeg lagde 40 tilbage, og nu åbner jeg kun dem her. Jeg har en stack og 24 event keys. Holy shit. Jeg åbner bare nogen, så jeg kan lægge noget ind i banden. Jo, holy shit, der er en, der dropper jern der. Kan jeg prøve lige, om jeg kan tilføje noget til banden nu? Banden Jeg tror, du tilføjer tilføjer for 20.000. meget, Tester. Nej, men det gør jeg ikke, for jeg har også prøvet at tilføje 20 kroner. Det kan jeg heller ikke. Jeg ved ikke, om det er lag, eller om der er for meget i banden. Du skal jo bande tilføj mellemrum penge. Jamen, det gør jeg også. Jeg har næsten lige fået, her for ikke så lang tid siden, 20.000 til den. Der står, der er 900 og de der 734 i. Ja. Og har du mistet pengene? Det ved jeg ikke. Nej, vent, jeg har ikke lagt nogen derind. Det var bare, der jeg vandt 20.000. Oh my god, jeg tror, der er for meget lag til, at jeg kan lige noget derind. Der er lige en til, der har vundet jackpot. Okay. Oh god, det er for meget brød. Jeg har en stack af 16 brød på mig. Jeg har 12 dias. Jeg har 3 dias. Vi kan næsten lave fuld diarmer. Ja. Det er lige før diarmer bedre end vagtarmer. Ja, det var også næsten. Det var protection 2 gear, jeg fik B. Ja, det er nok B. Eller næsten. Nej, det må kun bruges i C. Nå, okay. Der er en, der kan se B. Nå, vi vender tilbage, når det skal med. Ses. Tak fordi I så med. Jeg har vagtgear på her. Nå, drop party eller event er slut, og vi ses. Næste episode vinker vi op. Jeg har en stik diamanter. Ses. Vi har en stik diamanter. Prøv at se mine penge. Hvad Og skriver så man? lige bande info. Jeg tror, jeg har What en the Skype. fuck? Nå, det må jeg åbne mig det ikke lige nu. Jeg har... Ses.